Velkommen til nyhederne. Kvinderne er ved at overtage magten. Helt nye billeder viser mænd i koncentrationslejre. Kunstværk eller boligblok. En helt ny idé har lavet loftene og gulvene i et boligkompleks om til glas. Syge med Down-syndrom har nu meget bedre muligheder. Nye forskninger kan nu kurere sygdommen. Er dommerne i topfodbold for dårlige? Et helt nyt tiltag fra FIFA har indført fejlfrie dommer. Og så til indenrigs. I formiddags trådte de kvindelige kræfter til. Den feministiske politiker Femi Feminina lod sin kvindeindtagelse overtage hele Danmark. Flere mænd er allerede nu i kvindernes varetægt under deres overvågning. Vi stiller nu videre til vores korrespondent Ulla Terkelsen, som lige nu befinder sig i hjertet af kvindernes koncentrationslejr Kvindsveds. Jeg står her, Ulla Terkelsen, på kvindernes sted, Kvindsveds, Hitlers svar på Auschwitz. Og jeg står her med Femi Feminina. Femi, hvorfor er det, I udrydder mændene? Jamen, det er jo simpelthen, fordi mænd, de er et forfærdeligt dyr. Ja, hvad gør I så med mændene? Hvilke remedier bruger I? Jamen, vi putter dem simpelthen i glasskabe, og derefter bruger vi deres sæd, så vi kan få flere børn. Hvad så, hvis børnene bliver mænd? Det må godt nok stå. Jamen, så får de simpelthen valget, enten kan de dø, eller så til transvestitter. Det lyder altså bare super godt. Ja, det var alt. Ulla, hop Peter Vaas, Terkelsen, tilbage til studiet. Det her det er kultur. Kunstnere og andre kreative personer har fået en idé. De vil lave et helt almindeligt lejlighedskompleks, der er bare et lille twist. Gulv og loft er lavet af glas, så man kan kigge hele vejen op igennem. Det er en kæmpe kunstinstallation. Det er derfor muligt for andre folk udefra at komme ind og kigge. Og jeg vil spørge nogle mennesker, hvad de synes, om de bor der, eller de ikke bor der. Hej. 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 Har I lyst til at bo i et hus, hvor gulv og loft er lavet af glas? Vi kan godt lide at være nøgne! Ja. Hvad med dig? Vil du bo i et hus, der er lavet af glas? Nej, det vil være klam. Hvorfor? Krænkelse af privatlivet. Okay. Hvad med dig? Det kunne da være mega nice at se sådan noget. Ja. Fantastisk. Det var alt for i dag. Hej hej. Okay, vi har spurgt andre efter det der, og vi har så fået, at 11,56% gerne vil bo der, 78,23% gerne vil se det, mens kun 9,32% ikke vil have noget med det at gøre, men der ikke kan se det eller bo der. Det var kultur. I Schweiz fandt man for en måned siden blomsten Cadibian. Cadibian er en mirakelkur mod lidelsen Down-syndrom. Kuren foregår ved, at man spiser et af de her blomsterkorn, som sidder på Cadibians stilk. Jeg har fået 2 ind i studiet i dag, som har været igennem kuren. Jeg vil gerne byde velkommen til Anne og Grete. Jeg vil starte med at spørge dig, Anne. Hvordan synes du, kuren har forløbet? Den har flyttet rigtig godt. Det er dejligt at være normal igen. Det har været hårdt, men godt. Og hvad med dig, Grete? Det går også rigtig godt. Jeg har kun en lille symptom, og det er mine skuldre, men det er meget bedre end før. Så det vil sige, at man får sådan nogle symptomer af den her kur? Ja, men det går hurtigt over. Ja. Okay. Er det noget, I vil anbefale til andre unge, som også lider af Down-syndrom? Ja. Pluk blomster. Kom i gang. Og vi stiller om til vejret. Ja, tak Hanne, og tak for sidst. Ja, som I kan se, så er der vældig mørkt her, hvor vi befinder os i dag. Det er fordi klokken kun er 4:30 om morgenen. Ja. Esther, klokken er 10:10. Ja, vejret i dag, det er meget regnfuldt. Som I kan høre, så regner det. Meget regn. Hvad fanden sker der her? Det værste var, jeg ikke engang tørre mig. Efter vi er live. Ja. Som I kan se, så har det været gråt og trist.
ligesom mit liv. Ja, og det kommer til at regne. Ligesom mine øjne gør hver aften, når jeg ikke har nogen at lægge ske med. Og det vil være koldt. Ligesom mit hjerte. Men tilbage til jer. Hold kæft! FIFA godkendte sent i aftes et splinternyt tiltag. Det er for at mindske de mange fejl i fodboldkampe. I stedet har man valgt at sætte fejlfri robotter ind som dommer. Tidligere i dag der gik jeg på gaden for at finde ud af, hvad folk egentlig synes om denne Og så er vi i dag gået på gaden her for at finde ud af, hvad folk synes om det her nye tiltag fra FIFA med, at man kan bruge robotter som fodbolddommer. Lad os se, om vi kan finde nogen, der har tid til at snakke med os. Jeg tror, vi har fundet en her. Hallo? Hov. Hvad kan jeg hjælpe med? Må jeg give dig et spørgsmål? Ja. Hvad synes du om de nye dommere, som jo er blevet robotter fra FIFA? Jeg synes, det er genialt. Det er super tænkt. Super godt. Og du har ikke mere om den sag? Det er i orden. Tak for din tid. Og nu videre til Madrid, hvor Haris Savic står med Real Madrids træner, José Mourinho. Tak, Mathias. Som sagt, jeg står her med Real Madrids træner, José Mourinho. Mourinho, how was it to be one of the first clubs to see robot referees? Well, I think they did very well. It's very good idea by FIFA, but still we won, and that's the most important. And against Barcelona, Ronaldo making a hat trick. That's very good. Good referees. You got something more to say? No, not really. No. Thank you. Og nu tilbage til studiet. Altså, var det selvfølgelig Haris Savic, der stod i Madrid. I går blev den første robot som sagt brugt i en venskabskamp mellem Barcelona og Real Madrid, men FIFA regner med, at der i slutningen af 2013 kan bruges robotter i alle europæiske fodboldkampe. Og det var så alt, vi havde for i aften. Fortsæt god aften.